Den karakteristiske skildpadde på Assistens Kirkegård markerer Hans Scherfigs gravsted. Der er ingen inskription på monumentet. Her er blot skildpadden, som var Scherfigs symbol over sit liv. Det var hans yndlingsdyr, og også motiv i mange af hans malerier. Han fik skulpturen foræret af sin kone, og i en årrække stod den i parrets have. Scherfig ønskede, at skildpadden skulle placeres på hans gravsted til glæde for store og små. Så sæt dig endelig ned, mens du ser denne film. Hans Scherfig var en af 30'ernes store danske forfattere, hvis forfatterskab i høj grad var influeret af hans kommunistiske politiske standpunkt. Fra 1932 og frem til sin død var Scherfig medlem af det kommunistiske parti DKP. Scherfigs socialrealistiske romaner er stærkt satiriske over for den borgerlige moral og dannelse, som han mente forkvakler mennesket. Et standpunkt, der ikke mindst kommer til udtryk i Den forsvundne fuldmægtig fra 1938. Romanen handler om den fuldmægtige Theodor Amsted, der lader som om han har begået selvmord og bosætter sig på landet i håb om at opnå den frihed, han aldrig har haft. Imens passer hans kone og sønnen Leif hans grav på Assistens Kirkegård. De gik regelmæssigt ud på kirkegården, Leif og den sortklædte fru Amsted. Og der stod man så ude og vidste ikke rigtigt, hvad man skulle foretage sig. Man kunne jo ikke gå igen lige med det samme. Gå helt ud på Assistens Kirkegård, og så gøre omkring, og så gå tilbage. For Scherfig var fantasien det samme som at være i live. For Theodor Amsted er det for sent. Samfundet har dræbt hans fantasi, og han er ude af stand til at leve det frie liv, han altid har drømt om, da han får chancen. Det indser han, da han står foran sin grav. Det er en mærkelig fornemmelse at stå ved sin egen grav. Det er en fornemmelse af stor ensomhed. Fred, står der. Fred. Scherfig havde en hård skoletid og kom kun knebent igennem den, fordi han nøjes med at læse, hvad der interesserede ham. At han havde et problematisk forhold til skolen, kommer til udtryk i Det forsømte forår, som han skrev i 1940. Foråret er sørgmodigt. Det kunne være så dejligt, hvis man var et dyr eller en vild, eller tilhørte en lavere samfundsklasse. Der er mennesker, som kan gå, hvorhen de vil, og der er folk ude på landet og i skovene. For dem må foråret være en rar tid. På universitetet forsøgte han sig med zoologi, tysk og litteraturhistorie, men opgav læsningen i 1928, da han fik antaget nogle malerier på kunstnernes efterårsudstilling. Scherfig blev anset som værende en stor satiriker, hovedsageligt på baggrund af hans litterære værker, men i maleriet Rottefingeren kommer satiren også til udtryk. Værket er en satirisk fremstilling af Hitler, der lokker den tyske befolkning på afveje. I 1941 blev han ligesom mange andre kommunister fængslet af de danske myndigheder. Det var under sin fængsling, at Scherfig påbegyndte romanen Idealister fra 1945. Udgivelsen blev i første omgang standset af det danske udenrigsministerium, som frygtede, at den ville støde den tyske besættelsesmagt. I Idealister præsenterer Scherfig karakteren Damaskus. Naturen er så smuk i dag. Kan de ikke føle, hvor foråret er velsignet for sjæl og legeme? Ved de, hvad de skulle, Olsen? De skulle gå dem en tur på Assistens Kirkegård og se, hvor alting grønnes og blomstrer. Scherfig skrev sin sidste roman, Den fortabte abe, i 1964. Han døde af en blodprop den 28. januar 1979. Det er billedhugger Carl Otto Johansen, der står bag skildpadden. Monumentet hører til blandt de populæreste på kirkegården, især blandt børn.